Har du spekuleret over, om debatten om dataetik overhovedet er relevant for dig? Du kan lige så godt hoppe på vognen nu. Uanset om det er i vores professionelle virke eller i vores privatliv, så kommer vi til at forholde os til dataetiske spørgsmål. Når jeg i dag over for mine teenagebørn beder dem om at lige forholde sig til, hvordan deres data bliver brugt, uanset om det er en privat virksomhed eller en offentlig myndighed, så bliver de lidt fjerne i blikket. Men jeg er ikke i tvivl om, at i fremtiden, så vil det være nogle spørgsmål, som de vil være meget optaget af, og vil være vigtigt for dem at kunne forholde sig til. På konferencen, der vil jeg fortælle lidt om det arbejde, som jeg sammen med mange andre er blevet givet i det dataetiske råd, som den danske regering nedsatte her i foråret. Vi har fået til opgave at bidrage til den offentlige debat, når det handler om dataetik. Og vi har også fået til opgave at rådgive og spare regering, folketing og offentlige myndigheder, når det handler om dataetik. Jeg håber at se dig til dette års European Data Ethic Forum, så du engang i fremtiden kan sige til dine børn, at du var med, da debatten om dataetik for alvor tog fart. Vi ses.